Jeg kan fortælle en anden nyhed, det er, at Ekstrabladet er blevet forment adgang til samtlige militærlejre i Kosovo, fordi de har vist et billede af prins Henrik, hvor han bliver fotograferet med en meget stor vom. Det er hans egen, men alligevel så har man ment, at det var ikke fint nok at vise, hvordan han egentlig så ud. Man skulle faktisk prøve at vise, hvordan han ikke så ud, og det er mere royalt. Og jeg kan godt forstå, at Ekstrabladet er chokeret, og jeg kan også godt forstå, at man skal lade være, fordi jeg har været ude for det nok i det samme. Det er ikke mere end 2 år siden, hvor jeg tog et billede af prins Henrik, og lige prøver at vise det her. Og det var på en tur ind i Gladsaxe-centret, og jeg blev forment adgang til samtlige centre i Gladsaxe på grund af det billede her, fordi I kan se, at prins Henrik sveder helt utrolig meget ved det billede der. Og det ville man altså ikke fra pressen og det royale samfund, som vi er en del af, sagde, nej, sådan skal prins Henrik ikke se. Husk lige det. Stanley Kubrick, filminstruktør, havde i går premiere her i Danmark på filmen Ice Wide Shut, som indeholder en hed sexscene mellem Nicole Kidman og Tom Cruise. Og egentlig så kunne jeg godt have tænkt mig det, at vi havde fået Tom Cruise og Nicole Kidman i studiet, og det var så tæt på her. Men jeg har lige fået en opringning, at Tom Cruise ringer afbud. De skulle have knippet herinde, der ringer afbud. Det der er sket, det er, at Tom Cruise er kommet til at kvæle en ræveunge ude på Køge Landvej. Jeg personligt synes, det er okay, fordi ræveungen forsøgte at voldtage med en t-skjert atlas. Så det er i min bog fair enough, men alligevel er det ærgerligt, og jeg synes ikke, vi skal snydes for en sexscene fra Ice Wide Shut. Så derfor har jeg inviteret dig. Du hedder Mandy Krus. Velkommen til, og du er jo dukketeaterentusiast. Ja, det er muligt, det er sådan, du ser mig, men jeg opfatter mig selv mere som en nutidens troubadour. Hvordan troubadour? Ja, jeg drager fra by til by og spiller mine små stykker for de anden generations indvandrere, som samles på torvet. Ja. Og hvad er det dine små stykker, de handler om? Typisk tager jeg udgangspunkt i en lille dreng, der drager ud i verden. Ja. Han møder måske en trold, ja, der siger, hvis du vil have noget kagecreme, så vil jeg råde dig til at ringe til en anden trold. Jeg foreslår ham, der hedder Futte. Ja. Og så drager drengen videre. Ja. Det er et typisk folkeeventyr. Ja, hvad siger, bare for sjov, hvad siger anden generation indvandrerne til de her danske folkesavn? Ikke meget. Nej. Nej, de fleste er gået hjem for at ringe til Futte. Ja. De elsker kagecreme. Det gør de nemlig. Ja. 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 Vi skal se, du tager dukketeater med, ja, så vi kan se en af de frække scener fra Ice Wide Shut på dukketeater, så til gengæld, vi kunne ikke klare dig rigtigt, så har vi det som dukketeater. Og jeg må nok sige, at det er din egen fortolkning, vi skal se. Ja, det er frit efter Kubrick. Ja. Hvis du nu kunne være den lille dreng. Det kan jeg godt. Så begynder stykket nu. Hvor er vi henne i stykket? Vi kommer ind der, hvor den lille dreng er gået ud i skoven og møder Nicole Kidman. Ja. Og spørger, om hun har noget kagecreme. Så er du den lille dreng. Det gør jeg, okay. Så går jeg ind i skoven. Nu går du tur. Ikke så meget sang på. Det bruger vi ikke. Så kommer Nicole Kidman og siger, hej, lille dreng. Du er nok draget ud. Ja. Ja, jeg har lige været i seng med Tom Cruise. Nej, det er det med kagecreme. Har du noget kagecreme? Nej, det har jeg ikke. Jeg anbefaler dig, at du ringer til en anden trold. Okay. Ham, de kalder for Futte. Det er så ham her. Nej, det er ikke ham. Nå, så går den ud igen. Ja. Jeg går. Så følger trolden efter. Hvem er dem? Den lille dreng. Og så kommer Futte ind. Det er så Futte. Hvad søren er det dig, trold, der siger, at jeg hedder Futte? Ja, siger trolden. Nu skal jeg nok gå. Hvem er det, der gerne vil have kagecreme, siger Futte. Det er os. Nej, du er ikke med. Det er den lille dreng, jeg godt kan lide. Der er du. Nu skal du få noget kagecreme. Du kan bare ringe. Farvel. Så slutter stykket der. Meget smukt. Meget flot. Tak fordi du kom. Det var dejligt, vi nåede at få det med. Og så skal vi... Så noget helt andet. Vi skal få noget mere alvorligt.
Vi skal have en alvorsord og en god debat, og det skal vi have med ungdomsfilmen med Frans og Boris i Frisbee.